Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med en vest. Det her er en herrevest, helt klassisk, foret med silkeryg. Og på opfordring har vi fået, hvordan er det nu, man samler sådan en vest med yderstof og for, uden at blive viklet fuldstændig ind. Så det vil jeg vise jer, den måde jeg gør det på. Det er ikke sikkert, det er sådan, det står i dit mønster, men heldigvis så har vi jo ingen facitliste, når vi syr. Så følg den måde, du synes, der er bedst. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har syet alt, hvad jeg skal sy på det udvendige af min vest. Det vil sige så, at lommer og alle sammensyninger, indsnit og det hele, det er syet i lodrette sømme, samlesømme. Men jeg har ikke syet skuldersømmene. Så har jeg stabiliseret rundt her i ærmegaben ved at lige at klippe en smal strimmel fliseline. Og det her på yderstoffet, kun i ærmegabene. På foret har jeg også syet alle lodrette sømme. Denne her er lavet med belægninger, som alle sammen er med fliseline på. Det vil sige, at alle yderkanter har fliseline på. Her er der belægning i nakken. Og her har jeg heller ikke syet skuldersømmene. Det første, jeg lige vil gøre, inden jeg begynder at samle, det er, at jeg på foret lige bukker mit sømmerum en centimeter ned. Det er det sømmerum, jeg har lagt til. Og så syr jeg lige en stikning herhenover, så sømmerummet er stukket ned med en centimeter på foret i begge skuldersømme. Så har jeg lige syet skuldersømmene ned, så det er alle fire skuldersømmene på foret, der lige har fået en stikning, så de er holdt nede i sømmerummet her. Og så lægger jeg simpelthen vesten her ret mod ret. Og så er øvelsen at sy rundt om alle de åbne huller. Jeg gør det lidt etapevis. Først skal vi sy rundt i den yderste kant. Så det vil sige, så alle yderkanterne her for neden og i forkanten og i halsudskæringen. Så bearbejder vi de sømme. Så skal vi sy ærmegabene og bearbejder de sømme. Og til sidst skal vi sy halsen. Men det tager vi nu trin for trin. Så først skal vi have syet i den yderste kant. Og der er det så vigtigt nu, at jeg lægger foret en centimeter ned, for jeg har jo bukket det sømmerum ind her. Så der er den forskel, når jeg starter her op ved skulderen. Og så er det ellers lige at få passet sømmene til med nogle klips eller nogle nåle, og så syr vi hele den lange vej rundt med en centimeter sømmerum. Så er jeg klar til at sy rundt i forkanten, og jeg vælger hele tiden at sy med den side med fliseline på opad. Fordi nu er denne her skrå kant en lille smule elastisk her, så jeg skal have styr på de bløde elementer, og derfor har jeg fliselinen opad. Og så er det jo en centimeters sømmerum, jeg kører med hele vejen rundt. Og husk at bruge jeres nål nede funktion, når vi skal vende rundt i hjørnerne. Og sådan tager jeg turen hele vejen rundt i den yderste kant. Og det at holde med nål nede giver mig nogle fine hjørner, når jeg vender her. Så jeg har nålen at dreje om, når jeg vender rundt. Så er det vigtigt at holde de her sømmerum over en, så man ligesom har de her pejlepunkter, at tingene passer sammen hele vejen rundt i kanten. Så kommer vi herom til afslutning, og der er det igen vigtigt, at jeg har den centimeter fri, fordi at sømmerummet er bukket her i for skuldersømmen. Sådan der. Så nu er der syet hele vejen rundt
i de yderste kanter af Vesten. Så vil jeg gerne forberede mine sømme ved at lave det, der hedder en holdestikning eller en stay stitch. Og det er, hvor jeg syr sømmerummet fast ind på fordelen, så jeg får en flot kant at bukke om. Så jeg lader nu sømmerummene være ud til højre her og folder mit for ud, så jeg stikker sømmerummet fast til foret. Og det gør jeg med sådan en smal kantstikning. Helt smal kantstikning på en millimeter. Så kører jeg nu hele vejen rundt. Når jeg kommer ned til spidserne, der er jo flere spidser her rundt i Vesten, så kan man ikke komme helt ud i spidsen, så der afbryder man sømmen. Kommer hernede. Og jeg har altså ikke klippet nogen som helst ting af sømmerummet endnu. Det gør vi først efter vi har lavet holdestikning. Men det er vigtigt at trække tingene godt ud, at det ligger fuldstændig glat. Ikke noget med at lave nogle af de her støvfanger. Træk sømmerummet rigtig godt ud. Og nu nærmer jeg mig jo den spids her i halsudskæring. Og der kan man simpelthen ikke sy helt ud i tutten, så man kører bare så langt ud, man kan, og så afbryder sømmen. Så der er sømmen nu afbrudt, og så skal jeg på det lodrette stykke, og så simpelthen så langt op, som jeg kan komme, men hvor jeg stadigvæk er sikker på, at sømmen er trukket fuldstændig glat ud. Det er lidt et møffelarbejde, men det betaler sig, når vi nu skal vende rundt lige om lidt, så vi får en fin kant at vende omkring. Hele tiden være sikker på, at jeg har sømmerummet ud til højre, og få det stukket fast. Og sådan fortsætter jeg nu hele vejen rundt i den første søm, vi har syet for. Så ligger min stay stitch lige så fint hernede i kanten på fordelen, og sømmerummet er syet over i foret. Nu skal jeg så have sømmerummene klippet ned. Selvfølgelig især her i hjørnerne skal de klippes helt tæt ned. Så det er altså helt ud til stænget. Men jeg tager også og halverer sømmerummet ned i sømmen hele vejen rundt, så det ikke sidder derinde og fylder. Så ned i halv sømbredde. Hele vejen rundt i den søm, vi lige har syet. Så er sømmen syet udvendig, og den er syet med holdestikninger, og den er klippet ned i sømmerum. Så gør jeg den samme proces nu på begge ærmegab. Syer rundt her. Og her, og jeg syr der, hvor jeg har fliseline, det ligger øverst. Helt samme proces med begge ærmer. Så har jeg syet rundt om ærmegabene, lavet holdestikning og klippet sømmerummene ned. Og det er tight, når man kommer rundt. Jo mere smalt skulderet vesten har, jo mere snævert er det at komme rundt. Men det kan lade sig gøre. Nu vil jeg så vende vesten ud igennem hullet her ved nakken. Og der bruger jeg mit lille pincetgreb til at gå ind og tage fat i alle hjørnerne her, der lige skal have et ekstra vrid her, når jeg vender, sætter tommeltotten ind og trækker ud. Simpelthen lige går ind og markerer alle hjørnerne her. Hele vejen rundt her. Og på den måde kan vi få vesten vendt rundt ud igennem midt bag ved ryggen her. Der er lige et sidste hjørne heroppe. Så. Er det ved at ligne? En foret vest. Sådan her. Nu har jeg stadigvæk en åben vest her, der er vendt i kanterne, og der er vendt i ærmegabene. Nu går jeg lige til strygebrættet og får strøget alle mine sømme ind, så de ligger
pænt puttet ind på bagsiden. Vi har stadigvæk en åben nak, og det er så det sidste, vi skal sy. Lige en gang strygning først. Så er vesten vendt rundt, og jeg har lige givet et let pres rundt i kanterne. Og det er virkelig her, man får glæde af sin holdestikning. Den gør, at kanterne er nemme at forme rundt om foret her. Så skal vi have syet vores nakkerunding her som det sidste, fordi det er en lille bitte søm, og den er kringlet at komme til, men i og med, den ikke er så lang søm, så er det til at have med at gøre. Jeg tjekker lige min skulderbredde, fordi nu har jeg jo syet op her på forstykket på begge sider, så jeg lægger den lige på ret mod ret her, og tjekker, at det passer med den centimeter sømmerum, jeg har. For ellers så er det her, vi skal regulere, hvis det er, det ikke bliver lige bredt. Det er vigtigt, når vi er færdige med at sy rundt i halsen, at skuldersømmene er lige brede på for- og bagstykke. Så jeg skal ind og have fat i sømmerummet. Og jeg gør simpelthen det, at jeg går over i det fjerneste hjørne her, bukker sømmerummet ind, som det egentlig skal ligge her på foret, og som det egentlig skal ligge på yderstoffet. Så nu samler jeg sømmen, som den egentlig ville skulle se ud, når den er syet. Og så går jeg ind igennem hullet, jeg har her, og så tager jeg fat i det sømmerum, fordi så er jeg sikker på, at der ikke er noget, der bliver snoet. Så nu har jeg fat i de rigtige sømmerum, og trækker dem ud, og så kan jeg få syet hen over nakken her. Nu er jeg sikker på, at det vender rigtigt, og det ikke bliver snoet forkert. Jeg tror, alle har prøvet at sidde med sådan noget, der er blevet viklet fuldstændig ind i hinanden. Så nu syer jeg hen over den lille nakkesøm, og bearbejder sømmene som de tidligere sømme. Så blev nakken syet rundt her, og nu ligger sømmerummet er jo bukket ind, både på foret her og siderne her er bukket ind. Og så skal vi have syet skuldersømmene på yderstoffet. Så jeg lægger skuldersømmene ret mod ret, og så syer jeg tværs over her, uden at få fat i foret på begge skuldersømme. Og her skal man selvfølgelig være obs på, at man får samlet kanterne, så de ligger pænt over hinanden, så når vi åbner sømmen om, at vi ikke har nogen forskydning, når vi har syet sammen. Og så skal jeg være sikker på, at jeg har foret væk her nedenunder og her ovenover. Over at have den til at passe her i den anden side. Så sådan får jeg skuldersømmen syet sammen, og så skal den presses fra hinanden, og så putter jeg simpelthen sømmerummet ind i foret her til hver sin side, og så ligger nu min sømme klar i foret til, at jeg lige syr dem sammen med en lille håndsyning her henover. Og de er nemme at fange nu, fordi vi har bukket kanterne ned, så der skal syes sammen her henover. Så har jeg trådet håndsynålen, hvilket jo er en sjældenhed fra min side med anden. Indimellem er det nødvendigt. Og så har jeg nu sømmerummene liggende her i foret, og hvor jeg bare lige ganske fint næster det sammen her med at sætte nålen ind i folden af sømmen. Og så bare lige nogle små sting fra side til side. Det er ikke nogen søm, der er nogen som helst pres på. Den er jo syet sammen på maskinen udefra. Så det er bare lige for at holde de to sømmerum sammen, og det er ret enkelt at sy sammen, fordi vi har styr på travler, og det hele de er bukket ned med den stikning, vi startede med at lave. Så sådan det bliver lukket her hen over sømmerummet, og den er jo syet fint sammen ude fra retsiden af. Sådan så har vi fået lukket sømmen sammen herinde i foret,
og vi har en fin skuldersøm herudefra. Nu er det hele lukket inde her, og så er det jo designmæssigt, om man ønsker at have stikninger rundt i kanterne. Den her er jo sådan lidt jeansagtig, jeg vil gerne have nogle stikninger på, så jeg kører lige en tur rundt med kantstikninger i alle kanter. Så fik jeg syet den afsluttende stikning hele vejen rundt i kanten, så der nu er fuldstændig hold på det. Og alt er lukket inde, og den er foret, og vi blev ikke viklet ind. Så nu mangler jeg bare lige at vælge, hvad jeg skal have på af knapper. Jeg skal have lavet knaphuller her nedad, og dem vender jeg vandret. Og skal du have lidt mere fif til at markere op med knaphuller og lave dem, så se den video, vi har her på YouTube. Så et af de lidt mere udfordrende projekter kan altså godt komme godt i mål. Rigtig god fornøjelse.